Biologi? Ja, det har jeg lavet. Okay, skal du låne? Ja, jeg skal låne. Okay, for jeg må sende den til hende på fronten, så... Jeg skal aflevere om en time, så... Jeg skal bare tilbage fritid, ikke? Ja, vi ses. Det gør vi. Vi ses. Tilbage fritid. Jeg skylder dig. Det er i orden. Giv mig lige biologi over på. Nej. Det kan du ikke få. Jeg har den ikke. Giv mig den. Jeg har det, siger jeg til dig. Du skal ikke få den. Du er færdig. Gå med dig. Så hvis vi kigger på forbrændingsværdien af glukose sammenlignet med forbrændingsværdien i f.eks. benzin, kul eller tjære, så vil man så kunne se, at egentlig så er det kun kul og blandt andet kul og benzin, der har værdi, der er høj nok til at kunne få motoren i omdrejning. Spørgsmålet nu, det så bare, hvad er det der? Ikke noget. Det kunne godt være blandt det der, jeg ikke kan gider ikke det her. Godt, så lige fortsætter. Vil forbrændingsværdien i CO2 være høj nok til, at man vil kunne få en motor i omdrejninger? Ali? 2 sekunder. Hallo? Jeg er tit... Kan du godt tage lidt den her telefon der? Vi vil lige svare på mit spørgsmål. Hvad sagde du? Vil forbrændingsværdien i glukose være høj nok til, at man kunne få omdrejning af en almindelig benzinmotor? Det kommer an på, om det er en BMW eller en M5. Og kæft, mand. Kæft, hvor er du dum, mand. Hvad? Bare lad være, okay? Simon? Det kan man ikke, fordi nyttevirkningen, når du brænder glukose, er ikke stor nok. Det er nemlig rigtigt, så hvis vi lige kigger videre på udregningen her, så vil man kunne se, at forbrændingen af glukose... Du dummer i biologi, de folk var flottet. Hvad sker der?
2 people have been shot. Possibly as many as 4 people have been shot. At this hour, at least 6 people are dead, including the gunman. A dozen more were injured before the killer took his own life. Students in Cole Hall described a scene of total chaos. School officials say the shooting stemmed from a personal dispute between two students. We have just learned that the Illinois Governor, Rod Blagojevich, is now calling this a disaster. He has called for an emergency declaration, a disaster declaration. Now, that's pretty unusual. That's something you don't usually hear about in a shooting like this, especially when the danger is past, when the gunman, as we know, is dead.